Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Jeg ringer på. Så ses vi på børnene. Jeg kommer i bilen. Vi er jo i gang med et nyt show, som ja, det var mig, der fik den geniale idé, og hvad? Nej, det var ikke dig, der fik idéen. Det var mig, der fik idéen. Jeg gik herude i haven og rev blade sammen eller et eller andet. Og så pludselig så opstod det der med, jeg hørte ligesom for mig, at ring ring, og jeg ringer på fredag, at de to ligesom, de passer hinanden. Det var fordi, jeg gik og skulle have mig gå og synge derovre, nej, ikke? Nej, nej, det var det overhovedet ikke faktisk. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg fik den idé. Nej. Men så tænkte jeg, kunne godt være, at man skulle optræde sammen med ham der, den gamle nabo inde ved siden af. Ja, det har jeg tænkt på mange gange. Nej, det havde jeg egentlig ikke. Nej, det er rigtigt. Men hvorfor er det egentlig, vi laver det her show, Annette? Det er fordi, at vi har lyst til, siger jeg på dine vegne, at vise folk, at man kan arbejde sammen på tværs af generationer. Og vi har lyst til at spille noget musik, som henvender sig helt bredt, og vise også der, at man behøver altså ikke at være kun til pop, eller kun til opera, eller kun til rock, fordi vi prøver hele paletten af, faktisk. Mm-hmm. Det er det, vi gør, og det er den 20. september, faktisk, i Aarhus Musikhus, og nogle dage frem. Mm? Det er bare starten, så kommer der en turné senere. Yes! Ja, du er for det samme.